så er vi klar med dagens første video. Det er faktisk ikke rigtigt, fordi at man, ja, man kan selvfølgelig ikke sige, fordi at det lærte jeg i gamle dage i folkeskolen, men jeg må aldrig sige, efter fordi, så må jeg aldrig sige at, sagde min, det sagde min dansklærer. Men altså, det kan vi ikke tage os af. Beppe, ja, nu kommer vi til det. Jeg har lige optaget Krauses prediction. Den tog en time. Desværre. Den tog en time, og jeg kan lige så godt sige det, at den kommer op i dag, Krause-videoen, når vi reagerer på Krause og JK-videoen. Eller JK og så FIFA-mat. Ikke? Og så nu er det Krause. Og jeg kan lige så godt sige til jer, at Krause-videoen, mine damer og herrer, altså, jeg vil bare gerne sige, wow, det er en syg video. Så den kan man selvfølgelig gå ind og se. Hvis man har en team, du ved ikke, så kan man se den video. Jeg lover dig for, det er creme de la creme. Det er, jeg vil ikke sige hvorfor, men jeg vil bare sige, at den video kan man godt se, hvis man godt vil have lidt hygge her på sin søndag, eller man kan se den om en uge eller et eller andet. Det er så. Ja, det er det store sager, det er det. Bebe, nu skal vi til det, ikke? Så jeg er helt op at køre over den, den Krause video der, så derfor så jeg har købt 3 booster. Jeg gjorde det, jeg købte 3 booster. Jeg har kun købt 3, men jeg har købt 3, og det nyder vi. Skål. Shit, man, det er godt. Den er ikke helt kold, så derfor så det er ikke toppen, men jeg har bare brug for at få noget i kæften. Kender du det? Sådan der. Det sagde hun også i går. Nej, okay. Stop. Breaking news. Mbappé er blevet integreret igen i PSG's førsteholdstrup. De spillede 0-0 i går, PSG, mod Lorient, eller fandt et eller andet lort spillede de i går, PSG. Så det var jo mindre godt. Det var det, ikke? Ja, de har snakket sammen, og det nytter jo ikke den situation, de var i, jo. Ikke? Mbappé ude af truppen. Lige meget han forlænger eller ej, så skal de jo have en ordentlig sæson. For helvede, ikke? Og så står der andre steder, du ved, for de mindre troværdige kilder, står der altså, at de snakker om forlængelse. Og jeg sagde altså, nu ved vi ikke, om det er rigtigt, men det er ikke det største chok i historien, hvis han forlænger igen med PSG. Det er det ikke. Det er ikke det største chok i historien, hvis han forlænger igen med PSG. Det er ikke det største chok i historien, hvis han spiller PSG de næste 5 år. Det er det ikke. Jamen, det er det ikke, Beppe. Det er det altså ikke. Så det må vi se. Hvis man er Real Madrid-fan, så kan man ikke føle sig sikker på noget som helst, før han står med trøjen. Det kan du ikke. Sidste år, der troede vi jo, den var der, og den er jo længere fra. Altså, Mbappé til Real Madrid er jo længere væk, end den var sidste år. Sidste år, der var kontrakten udløbet. Der skal han bare skrive under, og så er den der. Ikke? Det er først næste år, hvis han skifter gratis. Ikke? Og PSG vil jo gøre alt for at forlænge med ham. De vil jo gøre alt for at forlænge med ham. Kan de få ham til at skrive under på niveau med 5-årig kontrakt? Det er ikke noget, vi kan afvise. Når det kommer til Mbappé, det er det ikke. Det er ikke noget, vi kan afvise, at han skriver under på ny kontrakt. Vi håber det. Vi vil gerne se Mbappé i en fed klub nu. Og ikke så meget bare en fed klub. Vi vil bare gerne have ham i en fed liga. Det er sådan set det vigtigste. For han kan jo godt blive PSG, og nu er det ikke så fedt på grund af uligheden og så videre. Men altså bare en liga, som er sværere end den franske. Ikke? Altså, Spanien, England, Italien for eksempel. Det vil vi gerne se en Mbappé. Også selvom han skifter til Real Madrid. Jeg kommer ikke til at se Real Madrid's kampe, fordi min fokus ligger jo på Premier League. Fordi jeg er jo United-fan, du ved. Ikke? Men derfor vil jeg hellere have ham dernede. Men jeg vil have min franske liga. For den franske liga, det er jo lidt, den franske liga ikke er lige så fed som de andre ligaer. Det er jo, vi ønsker jo. Vi ønsker jo, at alle ligaerne skal være fede. Ikke? Og den franske, og hvorfor den franske liga ikke fed? Men det er andet, fordi at PSG er den eneste klub, som rigtig har penge. Hvis der kommer en 3-4 klubber i Frankrig, som kommer med rigtig store penge, så bliver det bedre. Det er det, vi har brug for i Frankrig. Fordi så kan han jo op i Frankrig. Ikke? Hvis der er nogle andre fede hånd, du ved, ikke? Hvis det er sådan, det skal være sådan. Og hvordan finder man ud af, om en liga er fed, du ved, ikke? Jamen, når sæsonen starter, så skal du kigge på, hvor mange hold har de med i Champions League, for eksempel. Hvor mange hold kan vinde Champions League, du ved, fra Frankrig? Det er der kun et hold, der kan. PSG kan jo godt. Altså, i princippet kan de jo godt vinde PSG Champions League. Det kan de jo godt, ikke? For Spanien, jamen, der kan Barca, Real og Atletico Madrid kan godt finde Champions League, ikke? Fordi niveauet er højt for de hold, ikke?
Og, det eneste hold, der er med i år, det er City. De kan godt vinde, sjovt nok. United kan også godt vinde. Altså, det er muligt, at de kan vinde. Ja, det er det. Det er også muligt, at Newcastle kan vinde. Ja, Arsenal kan også godt vinde. Det kan de godt. Altså, det er ikke mest sandsynligt, de kan godt vinde. Milan kan godt vinde. Inter kan godt vinde. Napoli kan godt vinde. Det ved jeg ikke. Og så Tyskland og kun Bayern, der kan vinde. Ikke? Men når du spiller i en liga, hvor du er det eneste hold, som kan noget, så bliver det kedeligt. Ikke? Det gør det, og det generelle niveau er også lavere i ligaen. Ikke? Så det vil være federe. Så du skal i hvert fald spille i en liga, hvor det vigtigste ikke er en Champions League. Det vigtigste er, at du er i en liga, hvor mesterskabet er kæmpestort. Og vinde mesterskabet i Spanien er kæmpestort. Det er selvfølgelig ærgerligt, at der kun er tre klubber, der spiller om det. Ikke, og for det meste kun to. Ikke, det er ærgerligt i Spanien. Vi har brug for i Spanien, at der kommer nogle flere klubber, der er med ved musikken. Ikke, det har vi brug for i Spanien. Men det aller vigtigste er ikke vinde Champions League. Det vigtigste er, at mesterskabet, det hjemlige mesterskab, er så pissehamrende stort at vinde. Og det er vanvittigt stort at vinde i Italien. Det er vanvittigt stort at vinde i England. Og det er vanvittigt stort at vinde i Spanien også, ikke? Og vinde mesterskaber der. Og så er det stort for alle andre hold i Tyskland end Bayern at vinde, ikke? Det er også stort for de andre lande at vinde over PSG, fordi de er op med overmagten, ligesom Tyskland, de er op med overmagten i Bayern, ikke? Så ja, det vi vil gerne se ham i en fed liga, og vi ønsker, at den franske liga skal blive fed. Det ønsker vi. Ja, for satan da. Gør vi da. Vi ønsker det bedste for alle ligaer. Ikke? Måske ikke i Saudi, men altså ud over det her, ikke? Så ja, vi håber selvfølgelig, at han skifter, men hvis han bliver PSG i resten af livet, så er det sådan. Lad os se, hvad der sker. Lad os se, hvad der sker med Mbappé. Vi håber selvfølgelig, at han skifter til Real Madrid, ikke? Men jeg kender det godt, du ved. Det, jeg vil ikke sige, at det er fedt nok at have dårlig stemme, men nogle gange så er man stedig og holder på den dårlige stemning og så videre. Og tænker, nu kommer der til at være dårlig stemning mellem en selv og de andre personer i lang tid. Men hvis man så for lige snakker lidt om det, at de rammer positivt, så får man altså en ny lækkerhedsenergi. Så får man altså en ny lækkerhedsenergi, hvis man kan ramme den gode stemning imellem klubben eller personen. Det giver en lækker følelse, hvis man kan ramme den gode stemning. Det gør det altså, mit damer og herrer. Så den gode stemning er altid bedre. Ja, det er det. Ikke? Det var en lidt lang intro på Mbappé her, men altså, sorry. Ikke? Nå, Bayern United har budt for sig for Pavard, men det er blevet afvist lige nu. United er der stadig. De vil gerne have Pavard, og Pavard vil gerne skifte. Han vil ikke skrive under på en ny aftale med Bayern. Han insisterer på at forlade klubben. Pavard til United, den vil jeg blive glad for. Den vil jeg, Babbe. Den er god, den her. Den er god, ikke? Den er god. Nå, vi skal videre, fordi ellers så bliver videoen i time, ikke? Kepa aftale med Real Madrid og Chelsea. Der kommer ikke til at være nogen købsklausul. Det er der. Kommer det ikke? Det er bare lånt, ikke? Og det er jo fordi, at... Jamen, grund til, at de køb... Det er jo fordi, at... Altså, Kepa, han er ikke en gud, jo. Men det er bedre at få Kepa ind, end ikke at have noget. Ikke? Nu, det ser jo som om, at Courtois er skadet hele sæsonen. Det ved vi jo ikke med det knæ. Det kan godt være hele sæsonen. Det kan det jo godt, ikke? Altså, hvis først... Ja, det er sygt. Det er sygt, ikke? Så Kepa, han har fået muligheden for at stå i Real Madrid, og hvis han har bare får et år i Real Madrid, det kan han også godt leve med. Ikke? Det kan også godt være, at han så fortsætter et eller andet. Det kan også være, at Courtois, han er færdig efter den skade. Nogle gange, så kan man ikke komme sig over sådan en skade, jo. For eksempel. Vel, så i hvert fald, jeg synes, at når du er Real Madrid-fan her, så kan du godt være tilfreds med Kepa, ligesom du kunne også godt være tilfreds med Real Madrid. Eller med De Gea. Det kunne også godt være tilfreds med en sæson her. Det er alligevel en sæson, hvor vi må formode, at Barca eller hvor Real ikke vinder mesterskabet. Det må vi formode. Det er klart, Bellingham, det er selvfølgelig store sager. Vi ved godt, han er monster. Det ved vi godt. Man har Vinicius, det er varme. Rodrigo, det er selvfølgelig varme. Du har Valverde og så videre. Men de har jo ikke bomberen deroppe, jo. De har de jo ikke. De har ikke Mbappé. Benzema er der ikke mere. José Lu, han startede ikke engang ind i går. Eller Real Madrid vandt 2-0 over Bilbao. Så vi må gå ud fra, at det ikke er Real Madrid, der vinder mesterskabet igen. Jo. Jeg tror altså, Barca kommer til at køre den hjem. Sikkert, ikke? Det tror jeg. De har brug for at sejle en stor miss op foran Real Madrid. Det skal de have. Det er mange af de, ikke, Beppe? Så ja, sådan er det. Men fint det her keeper til Real Madrid. Jeg synes ikke, det er dårligt.
det er jo den samme situation med, som Bayern lige har haft med Jan Sommer. De får Sommer ind, fordi Norge er skadet. Du kommer så ikke til at få målmanden på samme niveau. Jan Sommer er ikke Norges niveau. Kieb er heller ikke kulturelt niveau. Det er han ikke. Men du får lige skridtet under. Og det er okay. Det kan du godt leve med. I stedet for at du har din normale anden målmand, som jo er 2-3 niveauer under. Ikke? Og det kan du ikke leve med på den lange bane. Hvis du skal op og spille mere om storhed. Ikke? Og det rammer det skal jo. Altså, det skal de i Champions League semifinalen, ellers så går Peter Essam op. Ikke? Det gør han jo ikke. Walker skriver på en ny aftale med City. Det ved vi. Og City, de er udødelige igen i år. Det er de desværre. Ikke? Og ja, så er vi her sgu. Neymar. Ikke? Neymar har lagt et ordentligt bud på Neymar. Ikke? Al-Hilal. Ikke? Og ja, vi håber, at han kommer tilbage til Barca, men han bliver fristet af pengene. Og det er jo også sådan, at det er Neymars far, som står for, som står for det. Den er over på en anden nyhed, men vi ved godt, at det er Neymars far, som støder. Og hvis farmand, han får det her skifte undervejs, jamen så tjener farmand kassen som agent. Ikke? Og det er jo også det vigtigste, ikke? At tjene pengene. Jo. Det er det jo. Så det ligner mere og mere Neymar til at solge rappen. Det er jo lidt, men her er vi, ikke? De Jong, Barca er min drømmeklub. Ja, men det er jo sådan, at når du er i Barca, og når du er i Real, jamen så hvis du skifter til noget andet, jamen så downgrader du. Der er ikke nogen, der drømmer om at skifte fra Barca til United. Men damer og herrer, det er fakta på bordet. Ikke? Du upgrader ikke fra Barca til Liverpool. Det gør du bare ikke. Det er de to største klubber, Barca og Real Madrid, dame og herre. Så derfor så er det jo også for det fint, at han bliver jo. Jeg vil gerne have med United, men hvis når Barca, altså man forstår Barca, det er ikke noget, man kan sige nej til. Det er det ikke. Så lækkert er det jo, at han bliver i Barca. Det må vi erkende, desværre, ikke? Ja, starten næste uge bliver afgørende for Neymar, ikke? Og han måske skifter til Al-Hilal. Ja. Men det ser mere og mere ud af Neymar og rammer Al-Hilal. Det er trist med det, man har, men han er også ved at være færdig, Neymar. Det er han. Ikke? Ja, Besiktas... ja, okay, det ligger, ikke? Zakaria, det ved vi, ikke? Vasco da Gama for Payet, det ved vi også godt. Ja, det ligner mere og mere Neymar til Saudi-Arabien, ikke? Okay? Diego Costa signer for Botafogo. Er det Brasilien? Ja, okay. He's back to Brazilian football now. Okay. Yes. Ja. Og Costa, han er jo spiller for Spanien, ja. Men han er vist brasilianer. Ikke? Costa. Ikke? Det er jo det. Han er, altså, Diego Costa. Ikke? Han er han spiller for spanske land, så er det ikke? Ikke? Ja. Han spiller for spanske landshold. Ikke? Det var det, ikke? Så ja, han startede med at spille for Brasilien. Prøv at se her. Han startede med at spille for Brasilien, så han så skiftet til Spanien. Det er jo også der. Ja. Så ja, han er brasilianer, der har spillet for Spanien, ikke? For det er jo... Ja, nogle gange så er det lidt kogt, det der med det, ikke? Men så kan man få... Så man får andet statsborgerskab. Jeg ved ikke lige præcis, hvordan det går, men det er jo ligegyldigt. Costa her, altså det er en mand, Chelsea mis, altså jeg må sige, at Costa, ham er jeg fucking vild med. Men nu er han selvfølgelig færdig, Costa, det er han selvfølgelig, men han er simpelthen, ham er jeg glad for. Jeg er vild med Diego Costa. Han er et monster. Han var monster i Atletico Madrid, og Chelsea var han også et monster. Jeg er vild med Costa, det må jeg sige. Han er simpelthen så lækker. Det er klart, at nu har jeg taber hans uden, men jeg kan godt lide de spillere der, som virkelig giver den gas og kommer ind med noget stor power, stor aggressivitet, Ramos og så videre. Dem er jeg virkelig, virkelig vild med, dem der kommer ind med noget lækkerhed, ikke? Roy Keane, for eksempel. Sådan nogle spillere, no nonsense spillere, der bare, så som du står der på, dem er jeg vild med. Det er jeg virkelig, det må jeg sige. Så ja, han er tilbage i Brasilien også, det er han. Men ja, altså, det er en Chelsea-spiller, som jeg rigtig godt kan lide, ikke? Og det er jo ikke sjældent, det sker, vel? Van Dijk siger, at vi stod på klubben om at signe en ny spiller. Ja. Og han var jo ny anfører for Van Dijk. Ja, ny anfører for Van Dijk efter Henderson. Og i dag, hvis jeg får mulighed for det, så skal jeg til Liverpool mod Chelsea. Glæder mig rigtig meget til. Det bliver fedt, det gør det.
Det gør det, og som flere dårlige nyheder for Real Madrid. Holy shit. Militao har et eller andet sprained knæ. Det ser godt ud. Knæskade igen. Altså, det er bunden af bunden, mine damer her. Det er det simpelthen. Det bliver ikke værre for en fodboldspiller. Altså, så... Ja, det er forfærdeligt. Det er simpelthen forfærdeligt. Det er det. Nu har de selvfølgelig noget, de kan komme ind i stedet for. Real Madrid. Ikke, men... Ja, starter altså lige med Courtois. Og så lige... mit tag bagefter, og hvis de begge to er ude for resten af sæsonen, det er jo svært at se på dem, og det er det jo. Ikke? Samtidig med, at de så ikke har nogen angriber, så peger pigen nedad i Real Madrid lige nu. De skal nok ud på, altså de er nødt til at, ja, de er nødt til at sejre måske en-to værre sig eller andet her, til det bliver de sgu nødt til, ikke? Det gør de, ikke? Ja, King, de tabte i går Supercoppen mod Leipzig. Fint nok, stille og roligt, ikke? Kane i Bayern, vi er kommet os over chokket. Det er bare, hvad det er, ikke? Bellingham scorede i går for Liga. Ja, yeah, selvfølgelig. Vi ved godt, han er ekstraordinær i Bellingham. Det ved vi godt. Han er ekstraordinær. Det ved vi godt. Og det er en spiller, som... Hvorfor skifter han til Real Madrid? Fordi det var det største, han kunne skifte til. Ikke? Det var ikke dårligt at skifte til Liverpool. Det var ikke været dårligt at skifte til United. Men det er bare større skift til Real Madrid. Det er det jo bare. Det er svære, men det er sådan, det er. Ikke? Og så Caicedo, som vi ved, ikke? Hurtigt videre. United Pavard her, ja tak. Her er Neymars far, ikke? Bla bla bla. Ja. Det ligner, at pengene er for store for Neymar. Det er jo lidt, fordi at når han virkelig rammer Neymar, så er han fantastisk, ikke? Al Hilal. Men Saudi-Arabien, der er det jo sådan, at vi bliver nødt til at vinde os til. Altså, nu skal vi lige se, hvordan de udvikler sig med Saudi-Arabien, men det kan godt være, at det på et tidspunkt falder sammen, og de ikke fortsætter investeringerne eller et eller andet. Men altså, så vi skal jo vende os til, når vi så ser landsholdene, altså, når vores spillerne så, når så spiller de i Saudi-Arabien. Det er jo det nye normale nu. Altså, når vi skal se EM næste år, og VM om 3 år, jamen, så skal vi jo se, om så er der rigtig mange, der spiller Saudi-Arabien. Du ved, det er bare, hvad det er. Du skal ikke til den her. Det er jo det nye normale. Problemet bare, hvis Saudi-Arabien skal være en god liga, så kræver det også, så er det allerstørste, så er det allervigtigste, sorry, jeg har lige noget familiebæsning, der lige skår den her, sådan der, så er det vigtigste, det er, at deres egen talenter er gode, jo, der ved, ja, det er jo deres egen talenter, skal være gode i andre Saudi, de unge Saudi-missers fodboldspillere, ikke, og det er jo ikke noget, man bare lige får styr på, fordi det er jo, der snakker vi om, de børn er ned til 5 år, at der skal være, nu rigtige træner og de rigtige omgivelser osv. Så hvis spillerne skal blive så gode, så kræver det jo, at de er i gang tider lidt. Ja, det er et større setup i hele landet, som skal være der, ikke? Fodboldkulturen, ikke? Og så videre, hvis det virkelig skal være godt. Ikke? Så det er, man kan ikke bare købe de udlandske spillere, man skal også have sine egne saudiarabiske spillere, hvis ligaen skal være god på den lange bane, ikke? Al Hilal er klar til at byde 50 millioner for Velati. Ja. De vil gerne købe med spilleren, PSG vil gerne have 80 millioner, så må vi se. Ikke, og så her, Mbappé snakker med PSG, og der er mulighed for at forlænge hans kontrakt. Ja, vi må se på det, Baba. Det må vi, Neymar. Ja, tak. Og står der her, at Maguire er stadig mulighed for at blive United og kæmpe for hans plads. Ja, han er 2 år tilbage i kontrakten, men den her kontrakt bliver ikke forlænget. Lige meget. Det bliver aldrig forlænget, den her. Ikke, så altså, for hans eget bedste, jamen, tiden er løbet ud i United. Han har ingen fremtid i klubben. Han har mistet anførervindene, som er godt af Ten Hag. Det har han gjort. Han har mistet anførervindene. Han er en trupspiller, som hvor, når han starter, så det har man ikke lyst til. Så altså, problemet er jo i Maguire. Problemet er jo, at han kommer aldrig til at spille i en klub som United igen. Han har været heldig. Han har været heldig at ramme United. Det er fordi der har været nogle inkompetente folk i hvad hedder United, som har forhandlerne, som har været dumme. Ikke? Det kan også være svært, jo, hvis du sætter dig ind i Maguire fodspor, som jeg er i den her lækre klub. Jeg er ikke en af verdens største klubber. Ikke? Jeg er lækker. Han synes jo selv, at han er lækker. Det skal han jo synes. Hvis han ikke synes det, så kan han jo ikke spille. Jo.
vil. Så vil han selvfølgelig gerne fortsætte med Raja. Selvfølgelig vil han det dele, når du er i en fed, når du er i en stor klub, hvis du er i Raja, hvis du er i Liverpool, hvis du er i et eller andet. Du ved, så vil du gerne blive. Vil du da godt? Ikke? Men altså... Ja. Han skal videre. Det skal han. Han har aldrig været god nok til United. Aldrig nogensinde. Så hvis han kan komme ud, så kunne det være rigtig, rigtig, rigtig varmt. Ja, det kunne han. Og hvis United, lad os sige, de henter et par varer her nu, jamen, så er han endnu længere nede i hierarkiet. Ikke? Det er han. Men han tror fuldt og fast på, at han godt kan komme ind og spille, når går han. Det tror han godt, han kan. Det tror han godt, han kan. Ikke? Neymar er nu et skridt fra Saudi-Arabien. Ja, det er skidt. Skidt, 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 skidt. Så ja. Der var sådan set ikke så meget her nu. Torben Hazard bruger, at jeg vil, har vi Monaco gerne have? Ja, tak. Så tror jeg ikke, der er så meget. Men ja. Ikke, Mbappé vil gerne blive i PSG. Men altså, hvis Neymar virkelig gerne vil blive i PSG og forlænge kontrakten, jamen så må vi respektere det. Det må vi gøre, ikke? Og det er selvfølgelig ubehageligt med Mbappé. Det er det. Men det er jo også sådan. Det ved jeg slet ikke om ind i overvejelserne. Nu ved jeg ikke, hvad manden tænker godt nok. Sjov nok. Men altså, i Real Madrid, der kan han selvfølgelig komme ned og ramme største klub i verden. Det kan han. Men der er han jo en af mange store spillere. Og han kommer ikke til at blive den største, men han kommer ikke til at slå Ronaldo og score hans rekord i Real Madrid. Det kommer han jo for eksempel ikke til. Vel, det tror vi ikke på, han kan. For Ronaldo er stadig et niveau over. Altså prime Ronaldo er jo stadig et niveau over det, vi ser Mbappé leverer nu. Ikke? Det er han selvfølgelig. Ikke? Selvom Mbappé er vanvittig, så er prime Ronaldo stadig på en anden planet. Prime Messi er stadig på en anden planet, end Mbappé er. Det niveauet er stort, det er Mbappé 100%, men ja, du ved, hvad jeg mener. Hvis man har set prime Ronaldo, så ved man, hvad jeg mener. Ikke? Selvom Mbappé selvfølgelig er vanvittig. Tre med OL i Champions League, eller i VM-finalen og så videre, og scorer i VM-finalen også for 5 år siden med Frankrig, og så videre, så videre, ikke? Men altså, i PSG, der har han allerede, han er ikke allerede den mest scorede spiller, ikke, i PSG. Skal vi se her, PSG all time, hvor skal vi se? Prøv at se her. Okay, tager vi lige op her. Mbappe. Sådan her. Ikke, prøv at se her. Prøv at se her, Mbappé, prøv at se her. Mål. Mbappé. Herovre, ikke? Han har scoret 212. Og Cavani 2, ikke? Cavani 2, ikke? Så han kan jo ramme den her på 500. Så han kan ligesom være, altså, PSG, den største PSG-gud nogensinde. Det kan han jo. Han kan jo virkelig sådan, at han er PSG. At han er den største PSG. Det er han jo allerede med at score flest mål, ikke? Mbappé. Så der har han jo mulighed for, det er, at han er the shit. Der er ikke nogen, der kommer i nærheden af ham i PSG nogensinde. Og det har, selvom vi ikke er glade for PSG med olien og så videre, jamen så er der også noget fedt i at være den mest scorende spiller i PSG og slut. Når han forlader PSG en gang, jamen så har han scoret altså fucking 500-600 mål i PSG, ligesom Messi har scoret i Barca for eksempel. Det er der også noget fedt i. Det er så bare ærgerligt, at det eneste, som der har betydning i PSG, det er Champions League. Og det er ikke sikkert, at de nogensinde vinder den. Det er ikke sikkert, at de nogensinde vinder, vi vinder Champions League. Altså, de er så langt fra at vinde. De har ingen chance for at vinde over. Det er 0. Altså, i realiteten, de kan altså. De kan godt ramme et godt run, ligesom Inter og så videre, ikke? Og Milan, altså, det kan de godt, ikke? Men det giver jo mening at fortsætte PSG. Der er han den største. Men i Real kommer han aldrig til at blive den største. Vel? I Real kommer han aldrig nogensinde til at blive den største. Fordi der er mange legender, som der er større end ham. Ja, så ikke. Der er uendelige store navne i Real Madrid, som er større end ham. Og som, selvom han spiller næste 6-7 år, så kommer han jo ikke op. Så bliver det svært at komme op på siden af Benzema, Ronaldo, ikke...
Zidane, og så videre, så videre, ikke? Tilbage til den Puskas, Di Stefano, og så videre, så videre, og tusind andre navne, som jeg har glemt, ikke? Det er svært at komme op på det niveau. Det virker til, at Mbappé's ego, det er meget stort. Det er en af de største egoer, vi har set. Det skal der også, det skal der også, hvad hedder det, være plads til. Det skal være plads til. Så det giver mening, at fortsætte i PSG, og være den største i PSG, og se dem. Han kan være manden, der altså får Champions League hjem til PSG. Hvis det ikke er i år, så næste år, eller om 2 år, eller om 3 år, eller om 4 år, eller om 5 år, er det ham, der fik Champions League til PSG, og fik brugt PSG på landkortet. Fordi Real Madrid, de har været 14 gange, så kan han være med til at vinde nummer 15. Det er jo ikke, lige så stort, som at vinde den første Champions League til PSG. Så nu kan det være, at aftalen på Real Madrid er allerede på plads og så videre, så videre, men det kan godt give mening, at han hvad hedder det, fortsætter PSG, så han, altså han bliver en endnu større legende i PSG. Jamen, det er bare så bare trist, at ligaen den er lort, ikke? Det er trist. Så ja, Babbe, lad os se, hvad der sker i dag. Må vi se, hvilken kamp jeg får set, men stor dag i dag med Tottenham og Brentford og Liverpool Chelsea. Det er stor dag, Babbe. Det er det. Vi ses på krigen. Fodboldkrigen fortsætter, ikke? Husk at sove, hvis vi ikke har sovet endnu. Fordi at hvis vi kan ramme 4.000 subs, det kunne være stort, ja. Men fodboldkanalen, stor passion for tiden, Babbe. Det må vi erkende. Premier League er tilbage. Vi har jo kun én negativ ting på fodboldkanalen. Det er jo Manchester City. Hvis de forsvinder, så vil det være perfekt. Ikke? Så det er det eneste, som er negativt. Hvis de forsvinder, så bliver det perfekt. Babbe, vi ses på krigen. Husk at se Krause-videoen. Jeg har lige uploadet den. Krause-videoen over en time. Hvis du ser den, du bliver ikke skuffet. Hej.